Thomas Frank, der har været lidt skader i midterforsvaret og byttet rundt nogle gange osv. Hvordan er status egentlig i forhold til Martin Albrechtsen og Khalid Boulos? Jamen status er, at det går den rigtige vej. Martin har trænet fuld med hele sidste uge og spillet 60 minutter på reserveholdet, så det går klart den vej, vi gerne vil med Martin. Så det er bare at kigge på, om vi løber ugen, hvor skarpt ser han ud, hvor fedt ser han ud i forhold til det. Og så må der være konkurrencen omkring den enkelte plads, der vurderer i forhold til weekenden. Men han er i spil. Martin Albrechtsen, tilbage i kamp i reserveligaen i mandags og 60 minutter. Hvordan føler du dig kørende i øjeblikket? Jo, men det var rart at komme i gang med at spille og med at vide, at ens ben kan holde til det mere end bare 20 minutter. Så det var godt at komme i gang, og jeg træner efterhånden i to uger nu på fuld drøn, så jeg håber, at jeg snart vil være der til at spille til at komme med i truppen. I forhold til det her med en ting er træning, du træner meget med, en anden ting er kamp, kunne du mærke forskel på de træninger, du har deltaget i, og så kampsituationen her i mandags? Nej, nu reserveholdet måske heller ikke så højt tempo som en Superliga-kamp, men alligevel, det var godt at komme ud i kampsituationer. Men det føles godt i mandags, og det er selvfølgelig kun en positiv tegn. Jeg vil sige, at hvis vi tager, det var Albrechtsen og Martin, eller hvad hedder det, Buller, er også heldigvis klar på vej tilbage. Har trænet fornuftigt rigtig meget inden, så vi doserer ham rigtigt indenfor. Og så har han trænet fuldt med lørdags og fuldt med mandag og fuldt med i dag også. Så det går også den rigtige vej. Der skal vi lige kigge næste på dag, hvordan det ser ud i forhold til, om han er i spil. Men lige nu er de i en eller anden grad i spil, men det er stadig tidligt på ugen, så vi må lige kigge på hvordan det ser ud. Og så må vi jo hele tiden vurdere også det i forhold til, hvordan de andre stopper også ser ud.